Drømmer du om et mere energivenligt hus? Så se med her. Energirenoveringspuljen er en tilskudsordning til dig, der ønsker at lave energibesparende forbedringer på dit hus. Hvorfor energiforbedre dit hus? Du får mindre træk og kulde i de kolde måneder og vil opleve, at dit indeklima generelt bliver mere behageligt. Samtidig kommer du til at bruge færre penge på at varme dit hus op, og du kan forvente, at du øger værdien af dit hus. Du bruger desuden mindre energi og gør noget godt for klimaet. For at få tilskud til dit projekt er der 5 krav, du skal leve op til. Dit hus skal være en helårsbolig, og du skal selv eje det. Dit hus skal have et gyldigt energimærke E, F eller G, og du må ikke have lavet ændringer på huset, siden energimærket blev lavet. Du må ikke allerede have igangsat eller gennemført dit energirenoveringsprojekt, når du ansøger. Du må ikke tidligere have modtaget tilskud til det samme projekt. Arbejdet skal udføres af en virksomhed med gyldigt CVR-nummer. Du kan søge tilskud til forskellige typer af isoleringsprojekter. Udskiftning af vinduer, ventilationsanlæg eller etablering af vandbåret rumvarme. Du kan også søge tilskud til dit energimærke, hvis det er udarbejdet inden for de sidste 24 måneder. Varm op til at søge tilskud til at gøre dit hus mere energivenligt. Læs mere om kravene og bliv klogere på, hvordan du søger på sparenergi.dk/energirenoveringspuljen.